Lina funktioner med egne forskrift siger yderlig med AX plus B. Eksponentielle funktioner egne forskrift er yderlig med B gange A i ekste. Potentielle funktioner forskrift siger yderlig med B gange X i ægte. Med du bil regne A på den lille funktion skal du sige A er lige med Y2 minus Y1 bliver divideret med X2 minus X1. På den potentielle funktion beregner du A med X2 minus X1 kvadrat Y2 divideret i 1. Potentielle funktioner er A er lige med logaritme Y2 logaritme Y1 divideret logaritme X2 minus logaritme X1 X2 minus X1 kvadrat Y2 divideret Y1. Potentielle funktioner er A er lige med logaritme Y2 logaritme Y1 divideret logaritme x2 minus logaritme x1. Lineære funktioner med egne forskrift siger y er lige med ax plus b. Eksponentielle funktioner egne forskrift er y lige med b gange a i x. Potentielle funktioner forskrift siger y er lige med b gange x i a. Det vil du beregne a. Skal du sige A er lige med Y2 minus Y1 divideret med X2 minus X1. På den potentielle funktion beregner du A med lineære funktioner med